Så min mobil løber tør for strøm igen. Det har jeg gjort i går også. Og Eksen. God søndag aften. Det er også det, hvor jeg har købt. Jeg har købt sådan en Nokia-mobil som ekstra. Som siger, der kan holde standby i 20 dage eller sådan noget. Det kan den altså ikke. Men den kan i hvert fald holde standby i 14 dage eller sådan noget helt vildt lang tid. Den har jeg som ekstra model, men jeg kan ikke rigtig finde ud af at bruge den. Jeg er ikke så god til telefoner, det er heller ikke. Jeg snakker heller ikke med særlig mange på min mobil. Det gør jeg ikke. Yes, det er så søndag aften nu. Og jeg vil bare lige lave en video, der hedder tak for det nu. Jeg tror ikke, vi har mere cola, der er færdig. Jeg tror heller ikke, vi skal købe mere cola. Yes, jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det, men jeg har fået et lille vægtproblem. Jeg er blevet lidt overvægtig. I har måske ikke lagt mærke til det, men jeg har selv lagt mærke til det. Jeg har muligvis taget et par kilo for meget på. Og jeg tænker på, så måske ikke, når jeg er så overvægtig, at jeg ikke så godt, jeg drikker 100 liter mælk om måneden, eller 40 liter cola. Det, nok, det siger jo godt nok, der er 0 kalorier, 0 sukker i cola, men jeg tror altså ikke, det passer. Man må tage på og drikke, selvom man drikker det der sukkerfri zero sodavand. Når man kigger på indholdsfortegnelsen, så står der 0,000 fedtprocent, 0,00 det hele, så hvor man bare kan drikke løs af det flere hundrede liter. At man kan drikke 50 liter cola om måneden, og ser du under sig på, det tror jeg ikke, man kan. Jeg tror, det er en misvisende indholdsfortegnelse. Der er noget det der cola, siger du. Yes, det koster jo også penge. Og jeg skal købe cola en gang om ugen, altså op til weekenden. Den er vist flad. Yes, skål. Den er dansk vand og flad. Lad os nu bare gemme resten her. Eller hvad? Jeg skal bare tage den og så hælde resten ud her. Nej, det hælder ikke ud. Sådan der, vi har betalt for det. Der er bare ikke så meget brus i, så det er ikke så meget danskvand det her. Yes. Det kan vi hurtigt ordne. Det skal der ikke være. På den måde nu flotter vi os. Det gør de rige også. De kalder at vaske deres drinks, når man køber dyre drinks. Så hælder man sine drinks i vasken, mens man optager til Instagram eller sådan noget. Det kalder videre at vaske. Vaske sin drink, hælde vaske. Det er unge mænd. Unge mænd, der har mange penge. Altså med fuld, så hvis det er sjovt at købe eller en dobbelt cognac til 250 kroner, og så hælde den ned i væsken. Så det har jeg vist aldrig gjort. Så jeg tror heller ikke, jeg har brændt pengesedler af, for sjov skyld. Det tror jeg ikke, jeg har. Det har jeg heller ikke. Jeg har selvfølgelig ikke skyldt penge ned i toilettet og sådan ting. Eller reddet 100 kroner eller stykker og sådan ting. Eller sådan ting, det har jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan video handler om. Men det er, jo, det hedder... Den hedder tak for denne uge her. Det er søndag aften, det er 11. august, og der er gået en uge igen. Jeg kom ikke rigtig ud i dag, fordi det eneste, jeg gik ned til bæren og købte fransk brød. Og jeg spiste. Jeg har ikke begyndt at se Netflix nu, fordi jeg sidste par timer jeg har set noget om forskellige kvindemord i Danmark på Danmarks Radio.
Jeg ved ikke, hvorfor jeg har brugt tid på det. Så. Men jeg tror ikke, jeg laver det her grillpølse i dag. Jeg tror simpelthen, jeg laver det i morgen. Jeg har lige gemt chat. Der er stadig 2 dl mælk og lidt mere til kartoffelmos. Så. Jeg er ikke rigtig humør til at stå og lave kartoffelmos og pølse og sådan noget. Jeg har også spist det der franskbrød. Vi kan lige få det smidt i en plastikpose. Nej, men det skal jeg finde ud af. Hvordan med YouTube og min internetforbindelse, når jeg skal rejse rundt i Danmark. Jeg tror, jeg skal have sådan en... jeg er mest vant til at arbejde på en laptop. Jeg tror, jeg skal have sådan en laptop. En lille en, man kan oplade på et USB. Og så skal jeg have sådan et mobilabonnement til mobil bredbånd. Med mange 100 GB. Der er et telefonselskab. Jeg tror, det koster 400 kroner om måneden, så jeg kan ikke huske, hvor mange, det er 500 GB. Jeg ved godt, jeg kom til at sige megabyte. Jeg mener selvfølgelig ikke megabyte, jeg mener selvfølgelig gigabyte. En halv tetrabyte. Men jeg finder ud af, jeg vil ikke begynde nu, fordi jeg har jo alle de afdrag. Jeg er ikke på vej ud at rejse nu rundt i Danmark, men jeg skal også have mulighed for at upload til YouTube. Når ude at rejse, så jeg skal finde ud af, hvordan jeg gør det. Det bliver jo sådan nogle 2-3-10 minutter, det er jo 2 GB. Så det lyder så altså meget 500 GB, der er der så altså bare ikke. Fordi det er 100 videoer, så meget af det er selvfølgelig meget, det må være nok. Jeg må også finde ud af, hvad det er. Yes, men jeg skal i hvert fald have fat i køb sådan en rejse-laptop, som holder lang tid strøm, og det er en, jeg bare skal bruge til at uploade til YouTube og til e-mail. Det er ikke en, jeg skulle spille på. Jeg skulle selvfølgelig kunne se Netflix på den også, men den skal da ikke være for stor. Det vil sige, at det kan godt være sådan en på 13-tommer skærm. Så en lille let en. Der er jo flere forskellige, men problemet er, at jeg har jo ikke penge til noget som helst nu. Og yes, lige nu, ved du, jeg tror sgu bare, lige nu jeg glemmer alting nu, ikke? Det med rejse og camping og sådan ting. Jeg kan ikke gøre noget, så længe jeg betaler næsten 6.000 om måneden. Og med kassekredit og minus 14.000, jeg kan ikke gøre noget. Ved du, jeg tror bare, at jeg skal glemme alt det, men derfor kan jeg jo godt have nogle planer. Hvad jeg har lyst til. Men det har jeg sagt mange gange, jeg kan ikke trylle, jeg kan ikke skrue tiden frem. Jeg vil meget gerne betale de penge tilbage, jeg har lånt. Jeg har jo lavet et betalingsplan der, men det er jo først 1. januar. Det er først om et halvt år, min betalingsplan og første dato er. Jeg har ikke udvidet den til min dato hernede. Der står 1. januar 2020. Det kunne også have stået, der kunne have stået 1. august 2019, det er jo ligegyldigt. Yes, men der er lang tid til nu, og jeg skal betale. Jeg skal nok komme igennem, og nu er jeg kommet igennem 3,5 år med gå-afdrag-video. Jeg skal nok komme igennem det sidste. Jeg opgiver selvfølgelig ikke nu, men det er selvfølgelig det sidste, kan også blive det sejeste, det kan det. Men jeg har jo så flere fordele nu. Jeg har en kassekredit. Jeg kan altid gå ned og købe en pose mad. Jeg har bare sat mig i hovedet nu. Jeg ikke vil bruge penge på den kassekredit, og derfor har jeg taget et kviklån. Jeg skal selvfølgelig ikke låne penge til 800%, når jeg har en kassekredit på 18, men det har jeg forklaret, at det koster 100 kroner at overføre penge. Man kan ikke bare overføre 500 kroner på sin kassekredit, og så koster det 100 kroner i gebyr. Så er det faktisk billigere at låne 500 kroner til 8%, nej til 800%, og i 14 dage, det koster måske kun 50 kroner i renter eller sådan noget. Så det koster også 60 kroner at hæve penge på min kassekredit. Yes, men det var sgu en lang video. Men jeg vil gå i gang nu med at se klokken 8. Det er den ikke, klokken 6. Jeg går i gang nu med at se Netflix. Den der er The 100. Og jeg vil bare tage med
Mongo TV fylder jo 5 år på tirsdag. Der kommer altså ikke til at ske noget som helst. Der sker ikke andet, jeg laver det der video. Jeg er ikke humør til noget, det er jeg ikke. Jeg er lav med penge, jeg er på kviklån nu. Om så Mongo TV fylder det 25 år på tirsdag. Det, jeg er lidt kold over for det. Der kommer ikke til at ske noget, og jeg laver bare det der video, og så bliver det kun det. Yes, jeg vil bare fortsætte min uge og komme igennem måneden her. Jeg skal ikke få stoppet den video her. Og kort.